Attends, comme. Attends, comme ça. Je gaze. Le redoura. Drop the pistol. Du er en fucking sno i græsset, højre. Det er fint. Så du der nu? Nu vil du hellere holde hånden over de chakaler, end at beskytte dine egne kolleger. Det går du eddermame, tror jeg vel. Og så snart vi kommer ud herfra, så fortæller jeg alle, hvad der sker med Basse. Du gør ikke en skid, din lille vatbæk. Ellers vil du opleve, hvor alene du er. Fuck dig. Og fuck dine venner. Hvad fanden skal du af? Hvad?